Hej, velkommen til at tage med os en tur til Tanzania, hvor vi gerne vil vise jer lidt af vores arbejde. Lejeso, han er en rigtig Maasai-dreng, og han har været ude at lege, og han faldt ned af et træ, og han brækkede hans arm. Forældrene de sendte ham ikke på hospitalet, men de forbandt det bare med noget forbinding. Det resulterede i, at han fik meget ondt, og præstens kone ringede til os for at snakke med os om det her, fordi det så ud, som om benet det stak ud af armen. Vi fik ham på hospitalet, han fik en operation, og det gik godt. Men desværre så kunne han ikke bruge hans fingre, men han fik nogle øvelser, han skulle lave, og efter en 10-2 måneder, så var drengen i stand til at kunne bevæge hans fingre, så I kan tro, at han er glad, og det er vi andre også. Og hun er også en Maasai-pige, og hun var 13 år, da vi kom i kontakt med hende. Hun skulle giftes med en gammel mand, og det var hun bare så ked af, så hun stak af og løb hen til præsten og gemte sig der. Præsten kontaktede os, og vi fik hende ind til Arusha, og vi kontaktede en mamma herinde i byen, som har været igennem nøjagtigt det samme, som det nemme skulle igennem her. Og hun var villig til at tage hende og hjælpe hende. Vi fik hende i skole, og selvom hun var 13 år, så startede hun i første klasse. Men det, som jeg synes, der er så fantastisk med den pige, det er i dag, da hun er uddannet skolelærer og er gået i gang med at arbejde. Rote, som I ser her på billedet med en lille pige. Rote, hun er en af de allerførste børn, som vi fik i pleje sammen med hendes tvillingssøster. De har gået i skole, og de har været på børnehjemmet, og de har fået uddannelse, de to piger. Og i dag der er Rote blevet mor til en dejlig lille sød pige. Vi er så glade og taknemmelige for vores børnehjem, fordi børnene de har det rigtig godt derude, og de store trives, og de er glade for at gå i skole. Så har vi en mamma Sam. Hun er enke, og hun har 8 børn for os i hendes hjem, som hun tager sig rigtig godt af. Hun er rigtig dygtig. Og prøv lige at se, hvad børnene de gør om morgenen, inden de tager i skole. Når vi kommer til en ny plads, så starter vi altid med at få platformen stillet op, som bliver stående hele ugen. Og derefter så har vi nogle af vores unge mennesker, der har sådan en haredragt. Og så tager de ned i landsbyen og laver sjov og belager for at fortælle børnene, at i den her uge, der sker der noget meget spændende om på fodboldbanen. Og I er velkommen til at komme og være med. Og prøv lige at se, hvordan børnene de løber efter haren for at komme om på mødepladsen, og dermed så samler vi bare så mange børn. Vi er glade, fordi vi oplever en rigtig god tid på vores børnekampagne. Der kommer rigtig mange og hører Guds ord, og der er rigtig mange, der tager imod Jesus som deres frelser. Og vi er altid inviteret af en kirke, og om søndagen så slutter vi altid med at være med på gudstjenesten, og alle de nyfrelste, de kommer og er med til gudstjenesten, så de ved, hvor de kan gå hen og få hjælp, efter vi er rejst. Det er så synd for de her albinobørn. Vi har bare rigtig mange af dem her i Tanzania. De er udsat for at blive kidnappet, fordi trolddoktoren de vil så gerne have fat i dem, for de kan bruge deres legemsdele til deres medicin. Vi har samlet en hel masse børn og også nogle voksne, og så har vi inviteret en politidame til at komme, for hendes arbejde er at hjælpe den slags mennesker. Hun talte til børnene på en rigtig sød måde, og hun har givet alle hendes telefonnummer, så de må ringe til hende på alle tider af døgnet. Hvis de får problemer, så kommer hun eller hun sender nogen for at hjælpe dem. Vi er sluttet sådan en eftermiddag med at give dem en stor måltid mad, hvor alle de hyggede sig og synes bare, det var så dejligt at få lov til at være sammen. Vi sluttede så dagen med at give dem noget solcreme, fordi de er så udsat for solen.
Vi er så glade for samarbejdet med Miriam. Hun er gået ind for at tage den del med nødhjælpen ude hos Masaierne. Miriam, hun gør et kæmpe arbejde, og hun hjælper især dem fra børn fra 0 til 3 år med at få noget rigtig godt majsmel, hvor der er en masse næring i. Og det vil sige, at hvis børnene de har fået det i 3 måneder, så trives de virkelig, og deres skin den bliver bare så fin. Hun hjælper også rigtig mange syge, fordi der, ude ved Masaierne, der er bare så mange børn, der er hjulbenet. Og der er mange, hvor foden den vender forkert. Men her i Arusha, der har vi fået en hospital, hvor der bliver sendt speciallæger ud fra USA, som kommer og kan operere den slags ting. Og der er rigtig mange, der er blevet hjulpet. Vi har en lille dreng, som blev skrevet op til sådan en operation. Hans ben, de er bare helt hjulbenet. Men der var et års ventetid, og så tænkte vi, i det år, der skal han bare have sådan noget af det gode mel der til hans vælling. Og tænk så derovre, den var gået, og drengen han skulle ind til en operation, så var hans ben rettet ud igen. Det er virkelig bare fantastisk. Så vi er taknemmelige for samarbejdet, vi har med Miriam. Den her mor, hun har hageskår, og hendes tænder, de gror ud af næsen. Og vi fik hende ind til byen, og fik hende på hospitalet, og vi har fået hende opereret. Og hun er bare så lykkelig, fordi til hun, efter en tid, så vil hun komme til at se normal ud igen. Miriam, hun har også samlet penge ind til majskværn, som de har fået sat op ude ved Masaierne. Og dermed så kan kvinderne komme og få deres majs malet, så de kan få en dejlig majskrøg lavet, når de kommer hjem. Kvinderne, de har bare så langt at gå, så derfor de er så lykkelige, fordi de har fået det ud i deres landsby. Vi er bare så lykkelige for vores skolemissions evangelister. De gør et fantastisk arbejde for os, og vi er så glade, fordi vi er kommet i gang med skolebesøg igen. De samler virkelig rigtig mange unge mennesker. De er stadig 4 dage om ugen, hvor de har 1 eller 2 skoler om dagen. Så på den måde, der når de rigtig mange af elever. Ud på skolerne, så kommer headmasteren gerne og siger til dem, vi har bare et ønske, og det er, at I vil komme snart igen, for eleverne, de elsker at lytte til jer. Vi må nemlig arbejde, mens dørene de er åbne. Vi ved ikke, hvornår det er slut, men endnu så må vi tage ud på skolerne alt det, vi orker og kan og har lyst til. Tak fordi I har lyttet med, og må Jesus være jer nær og velsigne jer.